You hear it? Oh, 'Amatører', der er det her sådan en kæmpe oplevelse. Og altså nogle gange, så siger man også sig selv, ja, hvad er det, der foregår ude i verden? Fordi man tror, man kender det hele. Og jeg føler i aften, min horisont, den er simpelthen gået fra at være meget short window der, til at virkelig blive fred. Så jeg vil godt have lov til at takke RareWine, jer alle sammen, og de øvrigt, der har bidraget med de der lækre vine og lækre mad. Så tak alle sammen fra en simpel turist her, der har virkelig lært mad i aften.